Når du har reserveret din bolig, samler ejendomsmægleren alle de praktiske informationer til selve købsaftalen. Det samles i et link med digital adgang til aftalen med bilag. Linket det kan du give til banken og advokaten, så kan de nemt gennemgå købsaftalen. Selve købsaftalen skal underskrives og returneres til ejendomsmægleren. Når vi som sælger har underskrevet, så har du 6 dage til at gennemgå aftalen med din advokat og få godkendelse af din bank. Så er aftalen indgået, og din bank skal deponere den aftalte udbetaling og stille en bankgaranti på resten af købesummen.